Hej min minuven. Hej Martin. Hej. Min minuven. Min minuven. Ja. Og hej derude. Hej med jer. Tusind tak fordi I gider at klikke ind igen og se os vurdere og smage nogle hverdagsvine. Det er det vi gør nu. Ja. Supermarkedsvine. Supermarkedsvine, ja. Købmandsvine. Det er vin man selv kan gå ned og finde på hylderne. Yes. Yes. Og det er lidt sjovt, fordi vi har købt vin det samme sted. Okay, ja. Uden at vide det. Ja, det var en købmand. Vi afsatte, det var en købmand. Det var sådan en stor købmand, kan man sige. Ja, ja. Det er klart. Ja, ja, det var så menu, vi var inde i. Ja, det var faktisk ikke menu. Jeg har været inde i superbrugsen. Har du det? Ja, en ny superbrugs. Ja, så er det ikke det samme. Jeg spurgte dig tidligere, om det var menu. Jamen, jeg sagde bare ja, ja. Ja, det var det ikke. Nå, okay. Så har vi ikke været det samme sted endnu. Det har vi ikke, nej. Nej. Men det er et sted, alle kender, og alle kan komme og stå foran hylderne og siger, hvad skal jeg vælge, for det er mega svært. Ja, det er det. Ja. Og en anden ting, du også fandt ud af, når man står inde i supermarkedet, det er, at... Ja, altså, jeg stod og jeg mødte faktisk nogen dernede, som jeg kender fra tidligere, hvor jeg boede et sted, hvor de stod og sagde, hvad skal vi vælge, Martin? Og jeg siger, jeg ved det faktisk ikke, fordi det er meget, meget svært, så man skal jo finde det med en rigtig mavefornemmelse. Men en ting, som jeg synes, der er lidt ærgerlig, som vi godt lige kan sige til supermarkedet, det er, at alt vin, de har nede, det er så ungt. Altså det er 2018, så har de godt nok et hemmeligt bur, hvor der står nogle 2015'er til overpris. Altså, og det er lidt synd. Ja. Man må sige, at hvis nu der var en ordentlig vinmand i sådan et supermarked, så kunne de godt lige hive nogen hjem, der måske havde lidt alder. Og der er masser af kunder, der gerne betale på det helt sikkert. Ja, så det er lidt svært at finde noget, som man siger, det der, det har en god mavefornemmelse at gå ind med, for det har lige fået lidt alder også. Ikke? Lige præcis. Ja. Men vi starter ud med min vin, som er fra Mallorca. Mm. Og det er en vin, som jeg har set flere steder. Og den er, jeg har også set den anmeldt, som er en rigtig god. Og det er en 2019'er af en 2, kan man kende den på. Altså en ret tydelig, nemt genkendelig etiket. Sige. Ja. Ja. Mm. Og den er fra 2019, som sagt, og det er en vin, der faktisk er lavet på flere druer end som så. Og nu vil jeg lige liste op, hvilke druer det er. Det er lokale druesorter fra Mallorca. 65% Cayet, C-A-L-L-E-T. 15% Syrah, 10% Montenegro og 10% Fougonieu. Fougonieu? Ja, jeg kan ikke huske. Altså, jeg kender faktisk vinen fra tidligere. Nå. Som gammel restauratør. En af de restauranter, jeg havde, der var der en vinleverandør, der hed Propperiet. Okay. Jeg tror ikke, de sælger detail. Det er simpelthen en grusal, men de kom med den her til mig. Og ja. Vi kørte den til vores menuer, og folk var rigtig glade for den. Ja. Ja. Jamen, men igen, som jeg siger, undskyld lige op, men de havde lidt alder på banen. Altså, ja. Og man siger igen, du har fundet en 19'er, og det er jo det, der typisk, man går ned og finder, ikke også? Det er jo skide ærgerligt, man ikke kan finde en 15'er måske. Eller ja, så har det nok heller ikke kun kostet 149, fordi priserne på dem er faktisk ret høje. Ja, det er en lidt dyr vin, men også en god vin, synes jeg. Lad os smage på den. Lad os da smage på den i hvert fald. Jamen, den er jo typisk dyb rubinrød. Ja. Rød, ung, den er klar i kanten. Ja, men ikke lilla. Ja, den er ikke lilla, det er den ikke. Men det er en... på trods af, at det er sådan rimelig... den 13,5, så er det sådan en lidt... Hvad det hedder... klar viske på en eller anden måde, ikke? Altså, den er mørk, den er, men der er vin i den, jo er mørk på den måde. Det er en flot glas vin, ja. Synes jeg, når du kigger på den, ikke? Altså, den har en god ensartet farve. Ja, helt sikkert. Du er så forvent. Nej, bare... Den har en fin næse, altså helt sikkert det. Jamen jeg er blevet forvent, fordi vi har brugt god vin her på det sidste. Jo, så. Ja, det har vi. Det må vi sige. Og det er, jeg kan bare lige for det at lave noget mere reklame for de her danske brødre og Toftrup der. Det er at gå ned til den lokale spar eller lokale menu. Ja. Og så sig til købmanden, at I gerne vil prøve nogle af deres vin. De har ikke alle sammen hjemme i sortimentet nødvendigvis, men de vil gerne bestille det hjem.
har vi i hvert fald oplevet. Ja. Så, og især deres, hvad det hedder, Ribera del Duero-vin, må jeg sige. Jeg har netop købt en Ribera del Duero, som vi skal smage bagfra. Ja. Og det har jeg gjort for ligesom at sige, hvad får man af Ribera del Duero i supermarkedet? Ja. Op imod det, som vi tidligere smagte fra Toflo Brothers. Ja, ja. Ja, den bliver svær at match. Til prisen godt. Ja, det er godt. Det er godt. Sagt for god. Ja. Nå, men så yes. Man kan godt gå ned og få dem til at køre det og bestille det hjem. Og det er jo som sagt ved menu, de findes der en del steder. Så mener jeg også, det er sparkøbmanden, der har det. Ja. Nå, den jamen, dufter dejligt. Altså... Den dufter dejligt. Ja. Den har ikke sindssygt meget næse, eller også er jeg bare forkølet, men det tror jeg nu ikke. Nej, det har den ikke. Den dufter dejligt, men ja, det er den dufter af. Ja. Ja. Nå, jamen vi prøver at smage den. Skål, skål ud. Skål ud og skål til mine ven. Det er dejligt igen. Ja, det er sjovt, den har den er meget frisk på en eller anden måde. Uden at være syret. Ja. Ja. Ja, den er lav på mit syre med ja, den er ikke, der er ikke syre i den, men den er meget frisk i munden. Ja. Det er, som om det er sådan en frisk ting, du får ind i sådan. Ja. Men ikke, den er blid ved din blid mundhule, den er blid ved din side og foran og så videre. Altså det er jo... Ikke voldsomt fylde på nogen måde. Den forsvinder lidt. Ja. Men jeg tror, at det er alderen. Den er så ung, så det er meget klar, ren frugt. Ja. Altså, den smager godt. Der er ikke noget udsat på den. Men til 149 kroner, det synes jeg ikke, den er værd. Så skal den gemmes, for den kommer i et eller andet. Så skal den gemmes. Nå, men skal ske et eller andet med den, ikke også? Jeg vil også sige, at det er et dejligt glas vin. Det smager dejligt. Det gør ikke noget for træet. Dejlig duft, let duft, let smag, frisk smag, hvad det hedder, lidt friske mørke bær, hvis man kan sige det på den måde. Lidt tobak, men den mangler sgu et eller andet. Den mangler noget kant, altså den mangler et eller andet. Lidt dybde og noget kant og lidt fylde bær på tungen. Ja. Så 150 den er hurtigt væk også. Ja, lige præcis. Så 150 kroner, det er mange penge. Der kan man altså få noget andet vin. Det kan man. Ja. Mona Strejde fra Toftrup. Ja, lige præcis. For eksempel. Ja. For eksempel. Men ikke... Altså, hvis der er nogen, så ved jeg, at for mig ikke, hvis den koster, så vil jeg sige, at der er et glas vin. Men ikke noget, det er måske ikke for at sige, at det er noget grimt, det er måske glemt i morgen. Altså. Ja, ja. Så jeg vil også sige, at jeg skal, altså prismæssigt 60-80 kroner max. Skal den ligge på, som jeg vil sige det. Så, men ja, den er ung. Ja, meget ung, ja. Man kan få en 2019'er i en eller anden webshop. En 2017'er i en eller anden webshop til 169. Okay. Den kunne nok have været lidt sjovere. Men jeg tror simpelthen helt klart, når de får noget alder, så begynder der at ske noget med de vine her. Ja. Og jeg kan huske, at vi serverede dem. Der var der også vine med alder på. Ja. Hvor de havde sådan 4-5 år på banen. Ja. Og det gør bare det gør en forskel. Helt sikkert. Det er jo en vin, der er fra Mallorca. Mm. Og så kan jeg jo lige læse lidt her, at det er et vinhus, der hedder Anima, som er forholdsvis ret nyt. Ja. Det er da bare sjovt at sige, hvis du havde det så længe, du var... Jamen, det skulle ikke være forholdsvis nyt. Ja, det er for helvede. Det er jo klart, det kan man jo altid sige. Det kan man altid sige, og derfor det er ikke... Altså, det er forholdsvis nyt. Det kan være, at de købte så, for det er 15 år siden, jeg stod og serverede de vin her. Ja. Nå, men det er en vin, som både indgyder lyst til grill i haven og bøffer med sprød stegeskorpe, såvel som gode samtaler i behageligt vennelag. Okay, masse jibberdi-jabberdi-jub, men ikke noget omkring selve vinen. Mm. Nej, men nu har vi smagt den. 13,5%. Ja. Ja, altså... Jamen, dejlig glas vin. Ja. Men for dyr til... Til hvad man får ud af det. Altså, ja, det vil jeg nok sige. Ja. Der er der så mange andre vine, jeg hellere vil smage. Og det er ikke et spørgsmål om druerne som sådan. Det er et spørgsmål om den manglende kompleksitet i vin. Og den manglende krydderi og fylde. Ja, fylde og sådan noget. Altså. Det kan være, at det er en kvindevin. Ja, lige før. Det kan vi lige teste, når vores kære hustru kommer hjem. Ja, ja, det må vi prøve.
Yes, jamen Martin, det her, den her seance, den kører vi af på en, så den bliver ikke delt over i to. Nej. Så derfor så skal vi videre i programmet. Så griner jeg lige to nye glas. Gør du ikke lige det? Jo. Godt. Så i venstre, kan jeg fortælle noget? Jeg nævnte jo for jer på et tidspunkt, at jeg havde købt en vinilter. Og jeg skal nok komme med en video, der fortæller lidt om, hvad det er. Men den er faktisk her. I kan selv gå ind og se. I Favine hedder det. Og man kan se herinde i midten, der er der en kolbe i kolben. Og det betyder, at jeg hælder vinen op her i. Og så ud fra den app, man selvfølgelig får med, så går man ind og fortæller, hvad det er for en vin. Hvor den kommer fra, hvilken due og så videre der. Og så får man så at vide, at man skal indstille den her til... Ja, hvis man ligesom hvis man havde åbnet den og skulle dekantere den normalt ved at hælde den på en karaffel. Måske 2 timer før man skulle smage den osv. Det stiller man sig ind her og trykker på start. Så vil der her i bunden af den her kolbe her, der vil der faktisk komme bobler ud i x antal minutter. Det er som regel, hvis det er 2 timer, man skal dekantere noget, så tager det omkring 90 sekunder, 95 sekunder at dekantere den. Og hvad jeg har fundet ud af, vi har selvfølgelig også dekanteret de her vine her i dag, hvad jeg har fundet ud af er, at det virker rigtig godt på vin med alder. Mm. Det virker ikke på de nye vine. Altså, det, jo, det er ikke på samme måde. De bliver blødere og rundere. Ja. Lidt ganske lidt, men ikke lige så tydeligt som i går aftes, da jeg kom hjem, der åbnede jeg en Patriarche Bourgogne Sauvigny Le Bon, hældte den på. Hvad årgang var den? Det er en 16'er. En 16'er, okay. Ja, en 16'er. Og det er altså, jeg vil faktisk sige, for 18 og ned efter, tror jeg faktisk, at det der, vi kan sige det. Men ja, det skal ikke være 19 og 20. Selvfølgelig, må ikke blive for gammel. Nej. Jeg skal ikke have for mig. Nej, præcis. Nej. Den hældte jeg på. Og den fik ild i det, der svarer til 2,5 times dekantering. Ja. Det vil så sige, det er måske et godt 2 minutter, hvor den stod og boblede lige så stille hernede. Så hældte jeg den tilbage på flasken og hældte op i glasset. Og den var fuldstændig åben og lækker. Jordbær og barber. Uden nogen træls tanniner. Ingen lukkethed. Den var helt perfekt. Men den her... Ja. Den smagte vi jo så. Ikke? Vi prøvede den jo af, hvor vi havde ildet den. Et glas, hvor vi havde ildet, og et glas, hvor der ikke var ildet. Mm. Og der var ikke den store forskel. Det var ganske, ganske lidt. Det er en lille forskel, men ikke det store. Men det er også fordi, igen, jeg tænker, at den er simpelthen så god, den vin der. Ja, det tror jeg. Så den er jo fandme lige, det er jo barnemor. Den er lige hen på flaske, ikke også? Okay. Så skal der ikke noget være hældt af igen. Nej. Altså, en vin, der har ligget på flaske i et par år, eller 3 eller 4, der sker jo noget, når man åbner sådan en flaske. Ja, men selvfølgelig gør det. Men altså, jeg er dybt forelsket i den her. Mm. Fordi på de vine, jeg har derhjemme, om det er tunge Ribera del Duero, Brunello eller lette Bourgogne-vine, som selvfølgelig igen har lidt alder, så giver det et kæmpe spring i smagen på dem, når man hælder den her. Så jeg skal nok vise en video, hvordan det ser her ud rent faktisk. Det kommer senere, men ikke lige her. Men så kan I se, hvad det er. Jeg vil bare anbefale, hvis man godt kan lide vin og er træt af og skal vente på, at de når at åbne sig osv., så er det her altså virkelig et godt alternativ. Ja. Jeg troede ikke på det, men fik til en fest, hvor han åbnede jo en PSI og sådan noget der, ikke? Og, og hældte den på, og det var en 15'er. Ja. Og boblede den i de der 90 sekunder og sådan noget der, ikke også? Og så smagte den bare som... Der var der himmelhvid forskel på det. Ja. Altså himmelhvid forskel på det. Og det er jo tit, når man skal have en god flaske vin, der kan godt gå forberedet. Ja. Men hvis der kommer nogle gode venner i døren og siger, vi skal have et godt glas vin, så er det pisse ærgerligt. Ja. Hvis man skal stå og se... Ja, sæt jer lige over sofaen i 3 timer, fordi at, vi skal lige stå... Vente på. Ja. Så har man sådan noget her. Ja, tager til det der pisk, det ikke? Altså. Ja, det kan man også, og det kan sige at ryste og sådan noget, men det her, det virker altså på en anden måde. Det gør det. Og det er simpelthen så vigtigt, fordi jeg ved bare, at Bourgognevin, og det er jo det, jeg har mest af derhjemme på lager i, hvis ikke du giver den den tid, hvis ikke du giver den den luft, så smager det ikke voldsomt godt. Den får ikke den der... Den får ikke den der... Flødefede, runde, bær, lækre smag og så videre. Det gør de bare ikke. Nej. Så derfor så ved jeg bare, at det her, det fungerer bare.
Så lækkert udstyr. Det er lækkert udstyr. Mm. Jeg har set den til 1800-1900 kroner. Jeg har også set den til 4-5.000 kroner. Så gå lige Google-vejen eller Price Runner eller sådan noget der. Og det sjove var rent faktisk, at det er jo Philips & Vine. Jeg købte min af. Ja. Det var de billigste. Okay. Ja. De plejer sgu aldrig at være billige med noget som helst. Jo, deres portviner. Nå, ja, okay. Nå, men det er jo altså det her. Jeg skal nok smide et link. Eller ikke et link. Smide et billede af den, så I kan se den ordentligt. Men det er sådan, det ser ud. Og det er pissefedt.